Mit navn er Patrick Biscott, jeg er 21 år gammel, og jeg var en af de overlevende på Utøya i 2011. Jamen, det var en sommerlejr, hvor vi var over 600 deltagere, unge politisk aktive. Og det var lidt kort for at være Norges bedste scorested. Det var egentlig lidt derfor, jeg også tog derhen. Så det var egentlig lidt for at finde en kæreste måske, og også være lidt politisk aktiv. Da jeg så min veninde blive skudt i hovedet, så vidste jeg, at der var noget grueligt galt. Jeg gik ud af mit telt sammen med Ingrid, og så var det lidt ligesom alt gik i stå, og alle folk stod ude af deres telte, dem der var i deres telte, og regnen var lidt stoppet med at regne, for det havde regnet hele dagen. Og så pludselig så kommer der en mand i politiuniform gående ned langs en sti, hvis man tænker, at jeg står sådan og kigger op mod ham, skråt til venstre, ned fra en lille bakke, en skrå bakke. Og han går med et gevær og en pistol hængende. Og så pludselig er der en af vores veninder, der løber hen, hun hedder Leila. Løber hen imod ham, fordi hun kan se, det er en politimand, og hun råber hjælp og skriger. Og så stopper hun op 2-3 meter foran ham. Og så løfter han armen og skyder hende i hovedet. Og der med det samme tager jeg fat i Ingrid, og så siger jeg til hende, nu skal vi løbe. Vi flygtede hele tiden. Han var altid lige hælende på os. Så vi løb på en måde rundt om øen og sørgede for, at han var bag os hele tiden. Så vi var på en måde et skridt foran ham. Og vi flygtede jo ved, at vi prøvede faktisk at gemme os under en stor sten. Vi var lige pludselig blevet en gruppe på 11, som løb sammen. Men så blev mig og Ingrid enige om, at vi skulle løbe ned til kajen, hvor der lå en båd. Så det gjorde vi. Nej, ikke andet end splinter i hovedet. Fra båden, ikke? Fra den ramte. En af mine bedste venner, Isma, han døde. Og så en af vores gode venner, Andreas, døde også. Og ellers var der ikke nogen af de gode venner og de bedste venner, der er kommet noget til. Jeg ringede til min mor, men hun kunne ikke rigtig forstå, hvad der skete. Hun troede, det var et rollespil. Og så sagde jeg til hende, mor, prøv at høre, du bliver nødt til at forstå, at der er nogen, der skyder, vi ved ikke, hvor mange det er, du skal ringe til politiet. Så havde hun så prøvet at ringe. Hun ringede så til mig bagefter, imens det foregik. Og så sagde hun, at hun havde prøvet at ringe, men hun kunne ikke komme igennem. Så hun havde ringet til Norges TV2 hjælpelinje. Og der havde de bare grint af hende, fordi de havde ikke hørt noget som helst om, at skyderiet på Utøya nu. Fordi jeg var kun fokuseret på bomben i Oslo. Jeg har det rigtig, rigtig godt i dag. Der er ikke noget som helst overhovedet på den måde med, om at jeg har svært ved at snakke om det, eller svært ved at se det i øjnene. Sket er sket, og livet går videre. Jeg er nok blevet mere bevidst på, at vi kun lever én gang, og at man skal tage vare på de minder, man har. Helt klart, i dagene efter havde jeg lyst til det, men nu er jeg et andet sted i mit liv. Jeg er ikke politisk aktiv, som jeg var dengang, men jeg kunne godt finde på at tage på sådan en sommerlejr, hvis det omhandler nogle af de andre ting, som jeg går ind for i dag. Jeg tør ikke at sige så meget, fordi jeg er bange for at ligesom virke mega ligeglad, fordi at jeg har været ude for en ting, der var i mine øjne meget, meget mere alvorligt, så jeg trækker lidt på skuldrene af det, og synes selvfølgelig, det er stadig mega forfærdeligt og synd for de pårørende og for dem, der er døde. Jeg synes også på den anden side, at det er rigtig, rigtig stærkt af Danmark, at vi går så meget sammen i et sammenhold, men jeg er ikke specielt rørt over det.